Hvis man har 1 million kroner og vil ud og købe en autocamper, hvad kan man få for de penge? Mileo 2025, den helt nye model, den står bag ved mig, og den skal vi kigge nærmere på, og den koster 1 million. Benimar Mileo, det er topmodellen, når vi snakker delintegreret autocamper inden for Benimar. Og glæder jeg til at se den indvendigt, fordi det er virkelig luksuriøs indvendigt. Og så udvendigt har den fået den fedeste opdatering. Det gælder både på bildelen, og det gælder egentlig også på kassen, fordi den er virkelig blevet smuk. En udfordring med delintegreret autocamper, det er, at jeg synes ikke, at de er sådan super smukke udvendigt. Fordi det er jo mere eller mindre bare en varebil, hvor man har sat en kasse bagpå. Det, der nogle gange er svært, og det har jeg også nævnt i andre videoer, det er at få tingene til at hænge sammen, så de ligner én enhed. Og Mileoen, som I ser her, det er nok den camper, jeg har set, som er lykkes bedst med det. Og jeg skal nok vise jer hvorfor, fordi det, der jeg nogle gange snakker om, det er, at hvis de er dygtige, så får de sådan klistermærkerne til at gå fra camperdelen over i kassen, eller over fra varebilsdelen over i kassen. Og det har de også gjort her. I kan se den sorte del her, den fortsætter herover i camperen. Det er rigtig flot, men det ændrer ikke på, at når varebilen den stopper, og kassen den begynder, så ser det nogle gange sådan lidt kluntet ud, og ligesom så bliver den jo bredere og sådan noget. Så får de svært ved at få tingene til at smelte sammen. Det har de virkelig brugt nogle kræfter på her på den her Mileo, og det er virkelig sluppet godt fra det. Prøv lige at se her. Her på døren, der er den simpelthen blevet bygget ud, sådan at den allerede starter her med at gå over i kassen. Og på den her måde, så kommer den til at simpelthen at smelte sammen. Jeg synes, det er virkelig flot. Altså det er noget af det, delintegrerede autocamper ikke bruger mange kræfter på. Og det har Benimar gjort. Og kan man godt lide, at ens camper den er smuk? Den her, det er virkelig en smuk camper. Fronten, den er også helt ny, fordi der er jo kommet på den nye Fiat Ducato, og det kan man tydeligt se her med den her nye grill. Og det er jo ikke bare en ny front, det er mere eller mindre en helt ny bil. Motoren er den samme, men den kommer med en ny gearkasse, den kommer med en ny affjedring, den kommer med nye assistenter, så der er virkelig sket noget. Standard, når vi får den med den, der hedder North Autocap pakke, altså den store pakke her, vinterpakke, hvor den har rigtig meget udstyr, jeg skal nok nævne det hele, så kommer den også med LED-forlygter, altså fuld LED, altså det er både på blinklyset, det er på kørelyset, det er på lidt lange lys, altså den helt store pakke. Så ligger man og kører ude om vinteren og gerne vil have noget rigtig godt lys, det får man i hvert fald på den her. Og I kan se hernede, der sidder radaren, den store radar, og det er der, hvor vi får adaptiv fartpilot, vi får vejbaneassistent, skiltegenkendelse, altså den har det hele. Nu er det selvfølgelig ikke der radaren, der sidder et kamera deroppe, der holder øje med skiltene, men den er i hvert fald rigtig godt udstyrsmæssigt med på bildelen. Og gearkassen, det er den nye 8-trins gearkasse, ikke en 9-trins, og umiddelbart så tænker man, det må være tilbage, for 9-trins, det må være bedre end 8. Det er det ikke, det kan jeg sige. Nu har jeg været ude og køre i den flere gange, ikke kun den her, men alle de nye Fiat. Den nye gearkasse, den glider ikke bare lidt bedre i gearne, meget bedre i gearne. Jeg har altid syntes, at Fords automatgearkasse har været bedre end Fiats. Det synes jeg ikke mere. De er 100% på niveau. Man kan ikke mærke, når den skifter gear, og det er det, jeg synes, der skal til, når man har en automatgearkasse. På dæksiden har de også givet den gas. Den her kommer med de her helårsdæk, og når jeg siger helårsdæk, det er ikke helårsdæk. Det er altså dem her, hvor der både er snefnukket, og der er også det her bjergsymbol på. Det er ladet mig fortælle. Det betyder, at man må bruge dem som vinterdæk, uanset hvad land man kører til. Så dem her, dem behøver man ikke at skifte sommer og vinter. Den kan man bare beholde på hele året. Og det er jo fedt, når man har en helårscamper, eller en vintercamper, det kan du selv bestemme. Men det her med, at man ikke skal gå og skifte, det er virkelig lækkert. Indgangsdøren, den har også fået alt det, den kan trække. Det betyder, at den er blevet bredere. Altså den brede dør, når man går ind og ud, det er lækkert. Den har fået en ordentlig affaldsspand. Den har fået et ordentligt håndtag, når man skal ind og ud. Den har en meget lækker myggenetdør, der bare glider. Det er ikke noget specielt, men det er fedt. Rigtig stort vindue. Og så har den fået centrallås. Det vil sige, når man forlader camperen og låser bildørene, så låser den også døren her. Det er noget af det, jeg synes, der er rigtig fedt, når man ligger og kører rundt og kommer ind til byer, man ikke altid skal sikre sig om døren, den lås. Det kan jeg virkelig godt lide. Og så, så har den jo bare det her, som også kom på den nye Tesoro. Det her med, når du lukker døren, at man bare kan lukke den på den her. Nu overdriver jeg, men sådan der. Man behøver ikke at smække den, man kan lukke den lige så stille. Og med dobbeltpakninger, så der ikke kommer kondens i dørene. Det er altså så virkelig lækkert. Og nu skal I prøve lige at tænke over, hvad I har set.
Jeg synes fronten, den synes jeg er meget, meget flot. Jeg synes siden, den er meget flot. Måden, siden den er smeltet ind i kassen. Men prøv lige at se, hvor en bagende. Altså, den er mega flot. Altså det her, næsten elbilsagtig, fuld LED, der kører hele vejen over. Her sidder bremselygten i. Det her X, som der er kommet på den, det er også kommet på Tesoren, men den har lige fået et ekstra nyk her, så den er bare endnu flottere. Der er baksensor på som standard, der er bakkamera på som standard. Den har de her markeringslygter oppe i toppen. Altså jeg synes, bagenden, den er lige så flot som siden og lige så flot som fronten. Altså den her, det er en af de her camper, hvor den bare er smuk hele vejen rundt. Garagen, der kan man altså heller ikke forvente sig meget mere af. Bare vent til I ser det. Prøv lige at se her. Det her, det er sådan, man laver en garage. 2 lige store døre i begge sider. Og der er surringskroge, altså de her skinner, hvor man kan spænde sin bagage fast i begge sider. Der er lavet surringskroge skinner op ad siden, så man kan have sin stol eller bord til at stå her. Der er varme herude, så det er virkelig, virkelig optimalt. Og hvis man skal fra garagen ind i camperen, så prøv lige at se her, hvad de har gjort herhen. Her kan man nu, I skal nok få lov til at se det indfra også, men der kan man simpelthen åbne den her vej ind i camperen, og så komme til sine ting, og modsat også den anden vej, det er nok der, man kommer til at bruge det mest. Men masser af luft herinde, og så er der en stor LED-skinne, som kører hele vejen over hen ind i garagen, som jeg kan tænde og slukke for, så om aftenen, når man skal hen, jamen så er der masser af lys. Og det I skal huske, når vi snakker Benimar, indvendigt her, I kan mærke, det er helt, eller det kan I ikke mærke, det kan jeg mærke, det er helt glat. Der er jo fiber hele vejen rundt. Det vil sige, at den her gaskasse, eller garage, den er fuldt isoleret, altså med det her XPS-isolering, og uden nogen former for træ. Og det er jo hele camperen, der er lavet på den her måde. Så lige da jeg åbnede op her, så var der mega varmt derinde, fordi der er en varmekanal, der kører herud. Så havde man lyst til at have nogle børn eller børnebørn til at sove herude, så kan du bare lægge en madras herude, og så har du nøjagtigt samme komfort som inde i camperen. Og hvis man har nogle ting, der ikke skal fryse, eller man gerne vil have stå, jamen så står det virkelig godt, sikkert isoleret herinde. For eksempel hvis man tænker, at jeg skal en tur til Finland eller Norge i vinterperioden, jamen herinde kan man godt have ting til at stå, uden at de fryser til. Nu lyder det jo som om, at jeg bare er top begejstret for designet. Det er jeg også, men den har lige én ting, som virkelig, virkelig generer mig. Det er her, hvor vi har brændstofdækslet. Altså, I kan godt se, der er ligesom et hul. Altså, var det mig, der var designer eller andet. Jeg ved ikke, om man selv skal gøre noget ved det, hvis man bare gerne vil have det helt perfekt. Jamen, så kunne jeg jo godt tænke mig, at der var en kasse, der passede på her, så det her det blev lukket. Det ser lidt underligt ud, det her hak ind. Men jeg tænker, man kunne godt lave noget selv, hvis man skulle have det til at se pænt ud. Et eller andet med noget velcro eller noget, man kunne sætte på, som gjorde designet helt perfekt. Men det er i småtingsdetaljen, eller småtingsafdelingen, må vi hellere kalde det. Noget, jeg så til gengæld synes, der er virkelig flot. Jeg hader simpelthen stik på autocamper. De her plastikstik, der sidder på siden. Knaus, de laver den her løsning, hvor man kan stoppe strømkablet ud under camperen. Det er jo rigtig fint. Men Benimar, de har altså lavet noget, der jeg virkelig synes, der er flot. Jeg har set det på andre modeller, men det er bare den flotte måde på det. Prøv lige at se her. Det her, det er ind til der, hvor du har strømmen. Altså prøv lige at se, hvor lækkert det er lavet. Altså, og prøv at se, hvor flot det er. Det ligger helt plant ind til camperen, ligesom med vinduerne. Og det samme, når vi kommer op til vandtankstækslet. Her, prøv lige at se her. Det sidder heroppe. Duk. Og så sidder det hele herinde bagved. Altså, det er mega flot. Altså, det betyder virkelig, at den er bare meget, meget strømlignet. Noget, de har bestemt sig for ved Benimar, og det gælder både på Tesoren og også på Mileverne, det er, at det her dæksel til varme eller til skorstenen, det skal være sort. Altså, det forstår jeg ikke. Altså, hele camperen, den er så flot farvedimensioneret. Altså, der er virkelig, virkelig flot. Men lige til M-hætten og til skorstenen, der skal være sort. Altså, det burde have været hvidt, og så er den egentlig, mere eller mindre perfekt. Den kommer standard med det helt store, helt nye Truma kombifyr, hvor den både kan varme på strøm, og den kan varme op på gas. Herinde har vi gaskassen, altså hvor man har plads til gasflaskerne, og der er plads til 2 gasflasker. Jeg har lige sat en ind i, for der er varme derinde. Vi ligger lige omkring en minus 1-2 grader lige nu, så når vi skal ind og filme indvendigt, så er det lækkert, der er varme på, og det er det. Men her har vi jo plads til en flaske. Var det min camper, så byttede jeg den her ud med, i hvert fald hvis jeg skulle køre på langtur, med en af de her påfyldningsflasker. Så vil man få et lille dæksel, hvor du kan
sådan en lille bitte dæksel her, hvor du kunne fylde på, når du kom til en tankstation ned igennem Tyskland eller Østrig eller hele Europa nedad. Der har de her tankstationer, hvor du kan fylde gas på. Og så når jeg kørte herhjemme, så vil jeg have den her fiberflaske til at stå her og bytte ud hele tiden. Men ligger man bare og kører rundt herhjemme og ikke tager afsted flere måneder ad gangen, men så 2 fiberflasker, det er alt rigeligt. Den er så godt isoleret, så den har et gasforbrug, der er ekstremt lavt. Og det er jo noget af det, der er fordelen ved at have en meget, meget godt isoleret camper. Forbruget ryger ned. Man skal nok godt kunne holde varmen i en dårlig isoleret camper, men forbruget, det har altså også noget at skulle have sagt. Når vi kommer ind og sidder inde i selve bildelen, altså varebildelen, jamen så ved at det er den nye Fiat, og der er sat en masse krydser, så er der rigtig mange lækre ting. Man får den blandt andet med det her fuld digital display, og det er en god måde på, hvis man gerne vil styre alle de her assistenter og vejbaneassistenter, fartpiloter og noget. Den er altså virkelig lækker herinde, når du har det fulde, og så er det også fedt med det fuld digital display. Det ser virkelig fedt ud. Den kommer med et Pioneer-anlæg, både med Apple CarPlay og Android Auto, og selvfølgelig bakkamera, som sidder deromme, og også med de her, som jeg snakkede om, baksensor. Altså hvis bakkameraet er spærret, eller det er tåget eller noget, jamen så er det altså virkelig fedt at have baksensor også med. Et rigtig lækkert læderret, hvor det hele er ret betjenet, altså både anlæg og også det her digitale display. Og så har vi Traction Plus, altså den her, jeg plejer at kalde det firehjulstræk på 2 hjul. Det er også standard på den. Og så tænker man, okay, nu kan det snart ikke være meget mere. Jo, det er der faktisk. Den har også elektronisk håndbremse. Det er også standard på den. Så altså, der er virkelig, virkelig masser af bil i den her. Så går man og tænker, jeg vil egentlig gerne sætte alle krydserne, jamen det behøver man ikke her, for de er sat for en, inden man får den. Lige lidt tekniske data, inden vi smutter indenfor. Camperen, den er 7,39 meter lang. Den er 2,30 meter bred. Den er 2,89 meter høj, så det er sådan inden for det, vi kalder en standard autocamper, hvis man skal have en, hvor der er noget plads i. Der er plads til 4 personer, altså 4 selepladser derinde, og så kan den køres på lille kørekort. Hvis I tænker sådan lidt af det tekniske udstyr, det kan jeg også godt lige nævne. Op på taget, der ligger der 200 watts solceller som standard, og spildevandstanken, den er på 105 liter og sidder op under og er fuldt opvarmet. Og så ligger der en vandtank på 100 liter. Så skal man på langfart, så i hvert fald med de udvendige dele, der er det virkelig godt. Og indvendigt, der er der altså også nogle rigtig, rigtig fede ting. Forestil jer, I tager på en rejse, tager til et eller andet storby og har booket et rigtig lækkert hotel. Den der fornemmelse til at komme ned til hotellet og åbne ind til det lækre hotelværelse og tænke, wow, hvor er det lækkert. Det er den her fornemmelse, jeg får, når jeg kommer ind i den her. Et virkelig lækkert hotelværelse. Virkelig sådan bare helt stilet, ren, hvor man bare føler sig hjemme lige når man træder ind. Det er den fornemmelse, jeg får. Det er både farver og materialer. Det er virkelig, virkelig godt, som de er sluppet fra den her. Den er meget, meget smuk. Der, hvor jeg får den her fornemmelse, det er jo den her kombination af farver, materialer og også belysning. Hvis I lægger mærke til heroppe, prøv lige at se, hvor noget indirekte belysning der er ovenover skabet her, nedenunder skabet. Så de her lysstrips, som giver simpelthen den her grundige ovenbelysning. Altså, så man, selvom det er sådan dagslys, som det er i dag, altså godt med dagslys, så vil jeg have den tændt alligevel, fordi den er ikke kold på nogen måde, den er varm. Og så de her kombination med de her nye farver, de har fået indvendigt, altså den her, jeg ved ikke hvad det er, om det er nødetræ eller hvad det er, men den er virkelig flot. Og så med de her lidt mørke sider sammen med de lyse låger. Altså jeg synes virkelig kombinationen, den er mega flot. Og det er uanset hvor man kigger hen, når man kigger ind i soveværelset, så får man helt samme fornemmelse. Typisk dem, der vil købe den her camper, det vil være 2 personer, og så en gang imellem måske skal have nogle børn eller nogle børnebørn med. Og det, der er fedt ved den, det er, at hvis man bare er 2 personer afsted, jamen så vil man egentlig rigtig mange gange bare kunne nøjes med det her bordplads, hvor man sidder over for hinanden, og så kan man sidde med 2 tallerkener og et glas vin eller en sodavand og sidde og spise her. Og så vil man have al pladsen igennem camperen. Hvis man tænker, at nu vil jeg gerne udvide det lidt, nu kan jeg lige prøve at hoppe over i sidegruppen herovre, sådan her, så kan man let tage bordet, vende rundt på den her måde, sådan her. Og så kan man udvide det den her vej, hvor man lige klapper ud sådan her, og vipper bordpladen op. Og nu har vi lige pludselig et meget stort bord, hvor vi kan sidde 5 personer og sidde og spise ved.
Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved den her elgruppeløsning, og også især når der er en sidegruppe modsat, det er jo, hvis man sidder over i den her hjørne her, eller sidder i det her hjørne, så kan man sidde her på den her måde og smide benene op og sidde og nyde det. Og ens partner vil måske sidde over i passagersædet og smide benene op i sidegruppen. Altså det her med, at man kan finde mange stillinger og sidde og slappe af, fordi ja, det er jo ens lænestol, man skal have med i camperen. Og der er det nogle gange lidt irriterende, hvis man bare skal sidde ret op og ned en hel uge, hvis man er inde i camperen, når det er dårligt vejr. Der er det virkelig fedt, at man får den her sofa-løsning eller sofa-fornemmelse. Betrækket, når vi snakker den her model, det er altså også fået en kraftig opjustering. Altså det sidder virkelig flot og har, når man mærker på det, i rigtig lækker kvalitet. Den her sidegruppe, den er faktisk for stor, når man er 2 personer afsted. Man har egentlig ikke brug for den ekstra sideplads her. Og hvis man ikke ønsker det, ja, nu kan jeg lige prøve at klappe bordet væk først her. Nu klapper jeg lige væk her, så I kan se det. Så kan man simpelthen bare tage den her høne væk. Lad den blive derhjemme. Tag den her væk. Lad den blive derhjemme. Og så kan man tage det her og klappe væk. Og nu har vi lige pludselig masser af gulvplads herinde. For eksempel hvis man har en hund med, så er det virkelig rart at have den her gulvplads, hvis det ikke bare er en lille hund, og den skal bruge lidt mere plads at ligge. Der kunne det være en rigtig fin plads for den at ligge her. Køkkenet, det er lavet lige som jeg synes det skal være. De har fået lavet 2 meget store gasblus, et lille midt i. Det er fint nok, det er der. Jeg tror ikke, man kommer til at bruge så tit, men her kan du virkelig have en stor gryde og en pande. Det er rigtig rart, og med elektronisk tænding, så man ikke skal have en lighter frem. Men der, hvor det geniale kommer, det er det her med vasken. De har simpelthen sænket vasken ned i bordpladen og lagt en plade på. Det betyder, når man skal stå og forberede noget, jamen nu har vi lige pludselig fået en meget reel og rigtig god bordplads her. Og når du tager den væk, jamen så har vi lige pludselig en rigtig lækker dyb vask. Vandhanen, det er med rigtig metal, og det er ikke fordi det gør så meget, men det er faktisk vandpumpen, der er i den anden ende. Det er den her meget kraftige trykvandspumpe. Når du tænder for vandet, så er det ligesom derhjemme. Altså vandet, det kommer lige med det samme, og det er fordi den ligger tryk ned i tanken, og så presser den simpelthen vandet ud. Og det er selvfølgelig rart i køkkenet, men ude i badet, altså når man skal i bruser derude, så er det virkelig lækkert, når man skal stå og vaske hår, og man ikke skal stå og tænke, bliver jeg nogensinde færdig? Det kommer med det samme, og kommer med det samme tryk som derhjemme. Var det min camper, så et af de krydser, jeg altid sætter, når jeg skal have monteret noget ekstra udstyr, fordi jeg har været afsted med det flere gange, og er virkelig glad for det, det er den her superventilator, der hedder Maxfan. I den her camper havde jeg nok placeret den der og fået lavet et nyt hul, sådan at hvis man var i bad, at man let kunne trække damp ud. Mange kunder, de gør det, at de siger, nej, vi vil ikke have den der, vi vil have den til at sidde lige her ovenover, fordi så bruger vi den som M-head, så når vi står og laver mad, så kan vi lige bruge den til, i stedet for at få luft ind, når man skal have ventileret rundt i vognen, jamen så trækker man den ud, og så får man en super M-head der. Men det behøver man ikke i Mileo, fordi standard i Mileo, der sidder der M-head i den. Jeg synes ikke, det behøvede, hvis man havde en Maxfan, men nu er den der, og det tænker jeg nok, man skal blive glad for. Og så kan man jo placere den her Maxfan der, hvor jeg tænker, inde i nærheden af badet, eller inde i nærheden af soveværelset, så man virkelig kan få skiftet noget luft ud, når det er varmt. I køkkenet har den også fået lidt mere gas end i de andre Benimar. Fordi prøv lige at se her, et lækkert udtræksskab her. Her kan man lige trække ud, og så kan man komme til alle sine ting. Der er der nogle af de andre, der skal man sådan lige have nogle plastikkasser til at tage ud, og det er måden at gøre det på. Og igen med belysning, rigtig lækker indirekte belysning op under bordpladen. Den har indirekte belysning op i køkkenet herhen langs. Og også ned langs siden her. Prøv lige at se igen med det LED. Der er nogle gange nogen, der laver det, og så kommer det til at se lidt kikset ud. Det er virkelig, virkelig lækkert i den her, og sådan i samme farver, så det ikke skifter i 20 forskellige farver i LED'en. Jeg synes virkelig, de er sluppet godt fra det. Den her afdeling, den er virkelig, virkelig også god. For det første, så har de fået sat en tv-arm i, og det er den tv-arm, jeg bedst kan lide, fordi det, der skal ske her, det er, at den kører ned, og så kan man tv til at hænge højt op. Og når man skal se tv, jamen så vipper man det ud på den her måde, og så sidder man rigtig godt henne i opholdsafdelingen. Og hvis man tænker, nej, vi skal sidde ude under markisen, hvis man får sat markiser på den, jamen så kan man simpelthen trække den ud af døren på den her måde, og så kan man sidde og se tv derude, hvis man har lyst til det. Og hvis man tænker, det gider jeg slet ikke, jeg skal slet ikke have noget tv, jamen så er det egentlig bare lige at pille det her beslag, så hænger der kun den her diskrete skinne, så gør det ikke noget, hvis man tænker, jeg vil egentlig godt have sluppet fra tv-armen. Det er måden at gøre det på, synes jeg i hvert fald.
Og igen, prøv lige at se det her indirekte belysning, altså hvordan det lige er sat helt diskret ind i. Det giver bare den her om aftenen sådan en rigtig lækker fornemmelse herinde. Køleskabet, det er mega fedt. Det er jo den måde, man bør gøre det på. Den er kommet med det helt store kompressorkøleskab, altså 12 volts kompressorkøleskab. Det betyder, at den kører kun 12 volt, og det betyder, at uanset hvor man kommer hen, om man er i Italien, Frankrig, og det er 30 grader, 35 grader, 40 grader herinde, så har man et køleskab, der er isterninger i, og der bare køler rigtig godt. Jeg kan egentlig ikke komme i tanke om nogen ulemper. Jeg ved godt, at de her absorberkøleskab, altså dem, der både kan køre på gas og 12 volt og 230 volt, at de køler rigtig godt nu, de nye af dem. Men det her, det er bedre, og det er det, jeg ønsker i alle autocamper, hvis jeg skulle bestemme. Heroppe i styrepanelet, der er der virkelig også skruet op for det. Den får det helt nye Truma X-panel, altså den her, hvor du både kan styre strømmen og varmen, og du kan egentlig også styre den via din telefon, altså når du kobler den på Bluetooth. Og hvis du vil, så her til marts, der kommer der en boks, man kan koble på det her Truma-panel, og så kommer man til at kunne styre den via sin app, også når man er væk fra camperen. Det kan man ikke endnu, men det kommer man til. Det er ekstra udstyr, men det er den nyeste del, så det bliver let at koble på. Og også styring af vand og varme, eller vand og vandtanke og strøm, det sidder herover, og igen et noget mere moderne panel, end det vi har set tidligere. Meleoen her, den kommer i 2 versioner. I hvert fald, vi snakker af dem på 7,5 meter lange, eller 7,39 lange. Den får i den her, der hedder 263, og det er den, vi står i nu, og det er der, hvor vi får det, jeg kalder det en L-sidegruppe. Man får den også i den, der hedder 468, hvor det hedder face-to-face-sidegruppe, altså hvor den har 2 langsgående sidegrupper. Fordelen ved den her 263, det er, hvis man skal flere personer afsted, altså 4 personer afsted, så får man muligheden for, når vi kører sengen ned, og det skal jeg nok vise jer, for det er en virkelig god seng, som er 140 i bredden, altså hvor man sagtens kan sove 2 voksne personer op. Når jeg kører den ned, og det kan jeg gøre med det samme her, så kan I prøve at se her. Det der sker, det er, at døren den er helt fri. Det vil sige, at jeg kan gå ud og ind af døren, selvom der er nogen, der ligger og sover her. Der er ikke noget problem her. Jeg kan bare gå ud på den her måde, og så er sengen der stadigvæk. Og det fungerer altså noget bedre, når man er flere afsted. Madrassen, den har de opjusteret en hel del. Altså de er blevet meget lækre og også betrækket, så sovekomforten heroppe, den er helt optimal. Og det er altså 230 kilo, man kan ligge heroppe, så der er altså 2 voksne personer uden problemer. Og hvis man tænker, jeg skal aldrig nogensinde have nogen med, og hvorfor skal jeg dog have den her hæve-sænke-seng? Jamen så tager man madrassen, ligger op på loftet, og så kan man købe sig fat i, jeg ved ikke hvor meget de koster, men de her filtkurve i IKEA, de står rigtig fint heroppe, og så kan man have sit tøj til at ligge her, eller sine vinterjakker, eller noget som helst. Altså det er jo en fantastisk skab, der kommer ned op på loftet af, i stedet for at have et skab, hvor tøjet det hænger, så kan man sagtens have det til at ligge her, finstrøget, eller en jakke, der ikke må blive krøllet. Det fungerer virkelig godt på den her måde, og skal man nogen med, jamen, så er det jo virkelig genialt at have den her seng. Og i gensalg, og det skal man også nogle gange tænke på, når man får den med den her seng, og man har sengen hen den anden, og hvor man kan sove 4 personer uden problemer, jamen der er bare flere købere. Så når vi får dem ind som brugte, jamen så tænker vi, okay, hvad er der flest købere til? Med eller uden den her. Der er bare flest købere til den her, fordi den passer til flere familier. Lofthøjden, det tager den jo en lille smule, den her hæve-sænke-seng, men I kan se, at jeg er 1,80 meter, og der er altså rigtig godt stykke heroppe endnu, så man kommer ikke i problemer. Og skulle man være 2 meter, jamen så er det kun lige her, hvor sædegruppen er, hvor man er i problemer. Resten af kameraen, der kan man sagtens stå op, men jeg vil sige, 95% af alle danskere, de vil ikke have noget problem med at stå her nedenunder. Gulvet i en Benimar, det er ekstremt tyk, og det er også lavet med det her XPS-isolering. Altså den er virkelig, virkelig voldsomt isoleret. Og hernede er der dobbeltbund, når vi kommer hen i soveafdelingen. Og der er de lavet det er de meget stolte af, sådan en lille rum, hvor man kan have ting til at ligge. Jeg bruger det stort set aldrig, men det er blevet lidt flottere, når man kigger ned. Førhen der lignede det, ja, i hvert fald ikke det her. Det synes jeg, det er meget lækkert. Men det, der er specielt, nu sidder jeg jo herhenne, hvor der er dobbeltbund. Altså om jeg går hen der, hvor der er enkeltbund eller dobbeltbund, man kan ikke mærke forskel, nu når camperen den er varmet op, og det er fordi det her super isolering.
kulden den slår simpelthen ikke igennem. Altså når camperen den er varmet op, jamen så føles materialer mere eller mindre ens. Jeg skal ikke kunne sige, når vi er på minus 31 grader, der kan der måske godt være forskel, men i hvert fald når vi ligger her på minus 2-3 stykker, som vi er nu, jamen så er det bare samme temperatur over det hele. Igen, prøv lige at se, når man kigger igennem, hvor flot den er. Altså, jeg nyder det virkelig hver gang jeg kommer ind i den, og jeg er slet ikke i tvivl om, at når man kommer ud og ser den virkelighed, så bliver man i hvert fald ikke skuffet, hvad det angår. Lågen her, altså når man lukker ind til opholdsafdelingen, så med en soft close, og igen, prøv at se med blandingen mellem lyse og lidt varme materialer, det fungerer virkelig godt. Nu har vi soveafdelingen, eller badeværelse, hvis man kan sige på den måde. Herinde, toilettet. Jamen, det er jo ikke sådan, der er voldsomt masse skabsplads. Man har lidt skabsplads herovre i siden. Det er fint. Man har en lille smule afsætningsplads her, og en lille smule afsætningsplads her. Det er egentlig det, man har herinde. Det kunne måske godt have været en lille smule bedre, men fedt, at de ikke har brugt mere plads på det. Og jeg kan sagtens sidde herinde, hvis jeg lige drejer rundt på den her måde. Og igen, havde det været min, jamen så har jeg sat det helt dyre kryds, fordi jeg er helt pjattet med de her Clisana toiletter. Så har jeg monteret sådan et pose Clisana toilet, men det ligger jo på lige omkring 17.000, så det er et af de dyre krydser. Man kan sagtens fungere med de her kemiske toiletter, det har jeg jo gjort i mange år. Nu ved jeg bare noget, jeg i hvert fald personligt synes, der er bedre. Det vil jeg skifte om til. Når vi snakker brugskabine, så når vi snakker 263'eren her, så får vi en mega god brugskabine, og den kan man altså virkelig bruge til noget. Altså er man en af dem, der godt vil bade om morgenen, selvom man er afsted i autocamperen, jamen så her har vi pladsen, også om man er lige af nummeret større end mig. Og igen, med det her trykvand, altså det betyder virkelig, at når man går i bad, jamen så er det ligesom at være derhjemme. Vi har jo kun de her 100 liters vand til at bruge, men det er altså også rigeligt, når man er afsted. Man skal selvfølgelig ind og tanke op hver anden dag, eller sådan noget, hvis man bruger det rigtig meget. Men er man sådan hver anden dag, man går i bad, jamen så holder det langt med den her den her vandtank. Og vil man spare på vandtanken og sige, at den skal holde endnu længere, så er faktisk lige det her med at skifte toilettet. Fordi når man skyller til toilettet, det er altså noget af det, der bruger rigtig meget vand. Så der kunne man godt måske lave en opjustering, eller nogen synes ikke, at det er en opjustering, men gå over til det her Clisana toilet, hvor det er med poser og ikke bruger noget vand. Den kommer standard med den her brusebund, og det der er fordelen, det er, når man er været i bad, så kan man lægge brusebunden tilbage, og så render vandet nedenunder den. Så kan man godt have sine ting til at stå herinde, når for eksempel ens vasketøj, og så skal man ikke til at tørre det hele af. Det kan jeg rigtig godt lide, at de putter på. Og så også prøv lige at se igen, indirekte belysning og farverne herinde i bruskabinen, det er virkelig flot. Og der er taglue, både inde i brugskabinen og også ude på badeværelset, altså ude på toilettet. Hvis jeg var konkurrent eller kollega, så vil jeg gøre det at søge inspiration, ligesom Benimar gør det herhenne i soveafdelingen, eller kopiere, det kan du kalde det, hvad du vil. Fordi den her måde at lave en soveafdeling på, det synes jeg, det er den bedste. Punktum. Og det skal jeg vise jer, hvorfor. Fordi så den her måde, når man skal op i sengen, det her med, at man klapper trappen ned på den her måde, det er virkelig godt, fordi det giver noget gulvplads herhenne, når man skal stå og klæde om. Og når man så klapper den her op igen, og det er let at komme op i sengen, jamen så får vi jo den her mulighed for at komme ind i garagen. Så hvis man for eksempel havde en køleboks eller havde noget opbevaring herinde, jamen så er det lækkert, at man kan komme til det. Eller har nogle børn eller børnebørn, der vil sove derude. Hvad end man vil. Jeg synes, det er en genial måde på det. Og det stopper ikke her, fordi så er der en spoiletøj. Hvad skal man gøre af det? Prøv lige at se her, når jeg åbner op her, så har jeg den her, jeg lige kan trække ud, og så kommer en spoiletøj ud, hvor det hænger ned her. Det er heller ikke dårligt. Det, jeg vil igen sige, det er måden at gøre det på. Og så er der den sidste ting, så vil man også gerne have noget til sit undertøj, til sine underbukser og strømper og det hele. Prøv lige at se de her skuffer, som kommer ud, og de er hele vejen ned. 3 skuffer, der kommer ud på den her måde. Det kan heller ikke være ret meget bedre. Så løsningen her, den er virkelig god. Og vil man udvide sengen og sige, jeg vil ikke have, jeg kalder det jo ikke en enkelt seng, men jeg vil ikke have en dobbeltseng, hvor lidt af fodenden er skåret af. Det skal være fuld dobbeltseng. Jamen, når jeg trækker den ud på den her måde, så kommer vi op på noget, der ligner 2 meter gange 2 meter, i hvert fald tæt på. Man kan selv bestemme, om man sover den ene eller den anden vej, og så får man virkelig en stor dobbeltseng. Og der er en stige ude i garagen, man lige kan klikke på her, og så kan man jo til at stå på den her måde om aftenen, og så om dagen, så kan man klappe det væk, og så har man bare masser af plads til at klæde om herinde. Soveafdelingen, den er mega lækker. Prøv lige at se med
den store tavle her ned over sengen. Det gør de også i de andre Benimar, men her er der lige gjort lidt ekstra ud af det, med lidt inddækning og lidt indirekte belysning, så det bare bliver lidt ekstra hyggeligt. Og er man til musik om aftenen, hvor man skal ligge og falde i søvn til noget godt musik, jamen så hen fra anlægget hen i førerkabinen, som man kan have til at køre hele tiden, så er der trukket højtaler herhen, så man kan få musik i hele camperen, så det ikke kun hen i opholdsafdelingen. Og det synes jeg er fedt. Man kan jo selvfølgelig justere det, så det kun er derhenne. Og tænker man, jeg vil egentlig rigtig gerne se fjernsyn hen, så på bagvæggen herovre bagved, der har de allerede trukket stik og 12 volt og det hele, så man kan hænge tv op derhen, så man ikke skal til at gøre det efterfølgende. Og var det mig, så kom der nok til at hænge et 32 tommer tv på bagvæggen her. Det synes jeg ville være rigtig fedt, og så sidde og hygge mig herinde om aftenen. Ladestik. Der er USB-stik der, og der er USB-stik over i den anden side til ens telefon. Og skal telefonen ligge et sted, jamen så har de også lige lavet plads til, at man kan lægge den her ind. Og igen, prøv lige at se det her indirekte belysning, og med lækkert soft close her på lågerne, så når man lukker den, bare lukker lige så fint til. Der er ikke så meget andet at sige, at jeg synes, den er virkelig lækker. Og en af de ting, jeg ikke fik nævnt, da vi rendte rundt, jeg sagde lige, at vinduerne lå plant ind til camperen, jamen det er jo, at den kommer med de her Zeiss vinteroptimerede vinduer. Altså den her, hvor at du kan køre mørklægningen nedefra og myggenettet ovenfra og lukke helt af. Så hvis man om aftenen gerne vil have noget fred, jamen så er der virkelig privatliv. Og hvis man, som I kan se, hvis jeg ligger her, jamen nu kan jeg ligge og kigge ud, uden at folk de kan kigge ind. Det er bare måden at gøre det på. Og selvom vi har vinduet åbent. Lige 3 ting med herude i kabinen mere. Det er noget, jeg synes, der er fedt. Det er, at der er kommet trådløs opladning. Altså vi har trådløs opladning som standard, når vi køber den i den her version. Det synes jeg er rigtig lækkert. Som I kan se her, så er der automatisk klimaanlæg. Og umiddelbart så vil jeg jo tænke, at nu begynder han at rose det. Jeg synes, det er helt fantastisk. Det gør jeg faktisk ikke. For mig havde det været lige meget, om det havde været den manuelle, bortset fra, jeg synes, det her det ser federe ud. Fordi den kan ikke køle hele camperen ned. Altså den kan kun sætte kold luft ud på dig. Men hele rummet er så stort, at et klimaanlæg i en camper, uanset hvad det hedder og hvor stor camperen er, medmindre det er nede i en turné, hvor den er rigtig godt isoleret og den er meget lille, så kan man ikke bruge det automatiske klimaanlæg. Det vil aldrig ramme 22 grader i hele camperen. Det vil sende en masse kold luft ud på din krop. De siger dog, at det automatiske klimaanlæg er en lille smule kraftigere end det manuelle, og selvfølgelig så kan du få lidt mere kølig luft på dig. En ting, jeg så til gengæld synes, der er lidt irriterende, det er de her Remi-gardiner. Altså den her til at lukke af foran. Der vil jeg meget hellere have den, der er i Tessoen, altså nummeret billigere, hvor mørklægningen kommer nedefra. Det fungerer altså en del bedre. Jeg savner det her med, at man kan sidde og kigge ud, uden at folk de kigger ind, at man skal lukke helt for. Men ellers så er der ikke så meget at komme efter. Den er virkelig topudstyret herude i kabinen. Jeg håber billederne de gør det, at man virkelig kan se, hvor flot den her camper er, både indvendig og udvendig. Jeg synes, det er virkelig fedt, at de har fået begge dele med, og man ikke bare går og skal sige, havde de lige gjort. Selvfølgelig bare nogle små ting, men generelt er den bare mega flot og mega lækker og meget eksklusiv. Og så oveni det her med, at den bare er topudstyret, det gør bare, at jeg synes, 1 million, det kan godt være, det er mange penge, men jeg synes virkelig, det er værd. Og så med den her konstruktion uden træ eller noget, så der er ikke så mange ting, jeg synes, man skulle lave det om. Det var kun de her små ting, jeg nævnte rundt. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på min kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart jeg lægger en ny video op. Tak fordi I kiggede med.